Søren Jokumsen, der er sket noget fuldstændig vanvittigt det sidste døgn. Vi har fået en mail fra vores statistiker, der siger, at hvis du spiller kamp mod Esbjerg i aften, så bliver du den målmand i dansk fodbold, der har spillet flest pokalkampe. Og det gør du så. Hvad er din reaktion på det? Jamen, det er ret nok, det er helt surrealistisk, at det er gået så hurtigt her det sidste døgns tid, men jeg synes, det er stort af Bo Henriksen, at han giver mig den her chance for at blive den målmand med flest pokalkampe i dansk fodbold. Så stor kadeau til Bo for det. Du har holdt form ved lige i serie 2. Hvordan er formen overhovedet? Jo, men den er ganske udmærket. Der er selvfølgelig en lille smule rust, der skal bankes af, men i forhold til de andre målmænd her i klubben, så mangler jeg i hvert fald ikke noget, og der synes jeg som minimum, at formen er på niveau, og måske endda en lille smule bedre. Men der er trods alt niveauforskel på serie 2 og Nordic Big Liga eller Superliga. Hvad kan vi forvente af dig i aften? Jo, men som jeg altid vælger at sige, jamen rutine det fornægter sig aldrig, og derfor så kan publikum jo også se frem til, at de ser en flyvende målmand, der henter boldene i både det ene og det andet hjørne. Plus at kommer vi ud i straffespark, jamen så er jeg slet ikke i tvivl om, at så skal jeg selvfølgelig spark. Hvad kan vi forvente af holdet i aften som helhed? Jamen som altid er en benhård fight, og nu tilsat en masse rutine fra de bagerste rækker også, så der er ingen tvivl om, at vi allerede er videre til 8. Men du spiller ikke, vel? Nej, det er gas. Men resten af holdet og Busk og de andre drenge, de er klar til kl. 18, så vi ses på stadion.